velkommen til dagens lille hjertetip her. Jeg er meget taknemmelig for, at du lytter med. Hvis vi rigtig skal følge vores hjerte og være tro mod os selv, så er det nogle gange nødvendigt, at vi får kigget lidt på vores vaner. Alle vi mennesker har vaner, ritualer, mønstre dagen igennem, og nogle af dem gavner os rigtig meget, og andre er knap så hensigtsmæssige. Al forskning viser, at det tager 21-29 dage at ændre en vane. Og noget af det, som gør det væsentligt lettere, det er, hvis i stedet for bare at sige, nu må jeg ikke det længere, nu skal jeg stoppe med det, så at sørge for, at den bliver erstattet af en ny vane, en ny sundere vane. Og det er ikke nødvendigvis at spise, vi taler om, men det kan lige så godt være alt muligt andet end noget, vi gør i dagligdagen, som vi gerne vil gøre anderledes. Hvis vi bare forsøger at fjerne den, så kan det tage meget lang tid, og så får vi ikke rigtig erstattet det tomrum, som opstår, når vi fjerner vanen. Så derfor erstat vanen, og så tager det altså typisk maks 29 dage at få den ændret ved, at man dyrker alt det nye. Hvis man får erstattet den, jamen, så får man jo fyldt det her tomrum og får skabt noget, som måske har en lige så effektiv effekt for os. Noget, som gør os lige så godt, noget, som gør, at vi finder den samme ro i kroppen, eller hvad det nu er for en vane, vi skal have kigget på. Rigtig meget held og lykke med det. Jeg ved, du kan. Det er slet ikke sekund i tvivl om. Kæmpe knus og kærlighed til dig fra mig. Hej!